Ja, jeg er med, og du kan høre noget, og så videre, Jamen, det er super godt. Nu skal vi lige have tjekket, at alle papirerne er der. To nøgler og alt det her. Fantastisk. Hvad skal være alt, der foregår? Jamen, vi ved jo med de her biler, at det kan tage noget tid at få dem solgt. Og den her fantastiske Alfa har jo stået her i et par måneder. Men den er jo helt unik. Den har sådan en helt unik rød metalfarve. Competizione hedder den, Rosso Competizione, når det er alfasprog. Og nu er den blevet solgt. Og det er ikke til Danmark, kan jeg afsløre. Vi skal helt over i det sydlige Europa, over til Bulgarien. Hvor, ja, så det er ret fedt. Det er jo igen, vi har solgt til Albanien før, vi har solgt til Østrig, vi har solgt til snart sagt hvor som helst, Afrika. Så sådan er det at have med unikke biler at gøre. Det tager noget tid, men vi skal nok få dem solgt. Så det er rigtig fint, og jeg synes, vi har fået en god pris for den. Kunden er i hvert fald glad og skal videre, og kan komme videre nu, fordi det er jo mange gange sådan, det er med de her biler, at de står lidt og venter på at blive solgt, og så kan kunden komme videre. Så han skal ud og køre noget andet åbent. Det bliver ret fedt her til sommer. Ja, det er fedt. Så lades der. Så lige om lidt, så er det farvel til den her. Så skal vi se, om vi kan få udstødningen til at virke. Der er sådan nogle spjæld på. Ja, nu kommer der lidt mere brum der. Ej, hvor er det en fed vogn. Det er sådan helt sørgeligt at skulle sige farvel til den her, fordi det er faktisk en af de yndlingsbiler, jeg har haft på lager her i rigtig lang tid. Ej, hvor er den altså fin. Hele vejen igennem. Ja, det er helt vildt med den der monokok. Sidst jeg sad i en monokok, det var jo i F40'en. Så nemmere at komme ind i den. Ja, ja. Og carbon er nok lidt pænere lavet end der i fra 89. Ja, så det er et så modigt farvel. Jeg synes, det har været en sjov ting at have sådan en bil på lager. Man knytter sådan et helt forhold til den. Sådan der. Der er alt muligt godt med her. Men det her, det er et super godt eksempel på, at lige så snart vi eksponerer dem til det store udland, jamen så bliver de solgt. Så det tog faktisk ikke særlig lang tid fra vi fik den første interesse på den, da vi satte den på mobile, til den blev solgt. Og det er jo det, vi kan. Og det er det, vi kan med alle de her specielle biler, at ja, det tager noget tid at sælge dem. Det kan tage halve år, men når de bliver solgt, så bliver de også solgt. Så hvis du har noget helt specielt stående i din garage, du gerne vil have solgt, jamen så kom til os. Så er jeg sikker på, at vi kan få det solgt til en rigtig, rigtig god pris. Vi er jo blevet verdenskendte på de her specielle biler.